Oliver, Hubert og David, de er rå. Lavet et rap om skrald, så du forstår, at affald skal du ikke gå og smide rundt. Godt for miljøet, det er rigtig sundt. For alle her på jorden, for vores lille land. Hvis du smider affald ud i næste skraldespand. Din mor er her ikke, jeg tænker rydde op efter alt dit skrald. Så det er dit job, hvor lang tid er affald om at blive brudt ned. Ude i naturen, det er der mange, der ved. Aludåser 10 over tykke gummi 5. Plastikpose 100 år, så den er rigtig slem. Der er mange eksempler, og vi kunne blive ved. Husk affaldet væk, det rigtige sted. Er godt for miljøet og se pænere ud. Alle bliver glade, vores bedste bud.